det er jo ikke så godt det her. Jeg ved det godt. Jeg skal nok skaffe de penge. Jeg lover, jeg skal nok skaffe. Hey, prøv at du skal ikke afbryde mig. Enghave parkering, klokken 16, du har 48 timer, klokken er nu 17.13, 50.000, eller... Spørgsmålet er, hvad du er villig til at gøre. Abel? Abel? Oh, sorry. Okay, der går lige et par minutter. Er du okay, Abel? Nej. Det er sgu ikke. Hvad mener du? Jeg har bare kommet ud i noget rigtig lort. Sådan noget fucking lort. Sådan noget sexsygdom og sådan noget ulækkert? Okay. Det er ikke så sjovt. Det er ikke grine. Det er fordi... At der er den her mand, som som jeg skylder penge, eller jeg står i gæld til ham. Og for at komme ud af den her gæld, så skal jeg gøre noget for ham. Og det jeg skal gøre noget for at komme ud af den her gæld for ham, og jeg skal... Åh, jeg er abel, mand. Uanset hvad den mand beder dig om, så skal du sgu da bare gøre det. Du skal da bare gøre det. Gør det!
du har skrækket mig, mand. Hvad laver du her? Hvad laver du her? Jeg arbejder lidt derovre. Men dig, men jeg kom bare for at sige, hej. Hej. Men jeg bliver nødt til at gå nu. Jeg bliver nødt til at gå. Undskyld, vi har lukket nu, så jeg bliver lige nødt til at bede dig om at gå. Giv mig penge. Tag posen. Hurtigt. Jeg har brug for mere tid. Er det 60.000, hva? Jeg har brug for mere tid. Du lige vundet der én dag, okay? Uanset hvad den mænd bærer dig om, så skal du sgu da bare gøre det. Gør det! Fuck, mand. Hvad er der sket? Ikke noget. Er du sikker? Er du okay? Ja, jeg har det fint.
Er det dem? Nej, jeg har bare fundet ned en trappe, og så slog jeg mit øje. Jeg har det fint, Skal vi begynde? Ja, okay. Okay. Jeg laver lige noget kaffe. Hvor er Carina? Jeg tror, hun er til noget yoga. Forresten, Abel, fik du ordnet det der? Abel? Wow, hvad har du gang i, Abel? Jeg bliver nødt til det. Jeg bliver nødt til det, Peter. Jeg er ked af det. Du tænkte at slå mig ihjel? Jeg er ked af det, Peter. Du spørger det. Spørger det, Abel. Hvad? Så gør det. Det kan jeg ikke. Skyd nu. Peter, jeg kan ikke gøre det. Peter, jeg troede, jeg kunne gøre det, men jeg kan ikke gøre det. Gør det. Slip pistolen, Peter. Gør det. Kan du slippe pistolen nu, Peter? Gør det. Peter, slip dig pistolen nu. Peter! Hvad med os to? Dig og mig. Jeg danser og danser og danser og sanser kun dig. Hvorfor løb du dog din vej? Kom igen, du min elskede ven. Kom igen, hvor du ønsker det, danser vi hen.